Velkommen til part 5. I denne video bliver det lidt ironisk, fordi at vi sidder på scooter, men det er faktisk en gå-video. Hvordan man går. Hvis du vil se det, hvordan man går, en hel masse måder at gå på, så se med i denne video. Hvis du ikke vil, så spring videre til næste video. Men du kan selvfølgelig også bare trykke skip. Den normale gang. Kaningang. Catwalk. Moonwalk. Weirdo gang. Tomgang. Ondt i benet. Zombiegang. Den dansende zombiegang. Wow. Krabbegang. Velkommen til part 5! Med mig, Stukke. Og mig, Stefan. Det er så svært. Kom nu. Det er dig. Velkommen til part 5! Velkommen til part 5! Jeg glemmer det. Velkommen til part 5. Med mig, Studie. I dag er det, eller i denne video er det lidt... Nej, det var ikke. Pis. Velkommen til part 5! Med mig i studiet. Og med mig 5. Gå lige sådan ned. Ja, godt. Har vi gået i ånden? Ja. Hvorfor? Det har jeg ikke. Nå, start den. Jeg tror han filmer for at sætte hånd der. Jeg får stille ind i idioter. Forfra. Velkommen til part 5. 5! Var det jeg ikke skulle gøre? Ja, det var lige. Har du egentlig set nye Spider-Man? Ja, den der med ham den nye der. Ja, det er gode faktisk. Ja, det tror jeg.